som min far engang har fortalt os, så handler det om, at du får kun medvind, hvis du går ud, hvor vinden blæser. Så nogle gange så søger vi jo selv den storm der, hvor vi kan komme ud og få noget medvind. Hos Meinhardt er vi en familiedrevet virksomhed, som håndterer en fuld værdikæde. Vi kalder det muld til mund. Det vil sige, at vi dyrker selv vores egne råvarer, tager dem ind igennem systemet i vores mølle, laver det om til kvalitetsprodukter, som både spreder sig fra almindelig hvede til ro og til specialprodukter. At være en familievirksomhed er jo virkelig specielt, fordi det kræver en balance i, at du skal finde ud af at være både familie, men også forretningspartner. Kendetegnet ved vores melprodukter, det er selvfølgelig, at det har noget smag. Men den måde, vi har forarbejdet det på, det er nemlig old school manér på en stenkværn. Så vi har bevaret alle de gode skal- og kimdele, og det er jo der, de gode vitaminer, proteiner og mineraler sidder. For os er økologi ikke lig med kvalitet. Men hvis du kan lave kvalitet med økologi, så er vi det rigtige sted henne. En dansk madskade for mig, det er noget, som vi har dyrket for sig i lille baghave. Så emmer det simpelthen af noget, som er så lokalt og dansk, som det overhovedet kan være.